jeg står her ved Danske Motorcyklister, som har en stand her på udstillingen. Og for mig var det noget nyt. Jeg havde ikke hørt om den organisation før. Og her står jeg med Hans Henrik. Og Hans Henrik, hvad er I for nogen? Hvad er jeres formål? Jamen, vi er en landsorganisation for almindelige motorcyklister. Der er både enkeltmedlemmer, der er klubmedlemmer. Og vi arbejder politisk med alle mulige emner, der vedrører motorcykler. Ja. Og det gør vi både nationalt og internationalt. Okay. Altså, jeg sidder selv i den komité, der hedder FEMA, ja. Federation of European Motorcyclist Associations, hvor vi mødes tre gange om året i Bruxelles. Og vi har et kontor i Bruxelles, hvor der er folk ansat og arbejder med EU-lovgivning dernede fra. Så det er den overordnede lovgivning i EU, I arbejder med der? Ja. Som ja. Også smitter ned på Danmark? Det gør det jo, ja. Fordi at det, altså, vi er som det EU-land underlagt ja. De forhold, der bliver udstukket ja. Dernede fra. Ikke? Så... Og så er det også sådan, at I arbejder også for nationale ting? Det gør vi, ja. Og der er det jo mange ting, der griber ind i hinanden, fordi at det, for eksempel sådan noget som kørekortregler, ja. Det er jo en EU-forordning, der ligger til grund for det. Ja. Men der valgte Danmark jo så at gå ind i gang og få det, der hedder et kørekort til 125 med 11 kilowatt til de 18-årige. Ja. Hvorimod mange lande, de har fra 16 år. Ja. Og det arbejder vi på nu her, har skrevet til alle de trafikpolitiske ordfører, okay. og bedt dem om at se på sagen. Og det har vi fået positivt tilbage ja. Med Lekker på, så vi håber, der sker et eller andet nu her. Ja, det er spændende. Så er det de her, jeg ved, vi har lige snakket om de her tåbelige parkeringsregler. Ja, altså der kører København jo sådan lidt et særløb nu her i forhold til andre kommuner i Danmark, ja. Hvor de har indført, at motorcykler skal også betale for parkering. Ja. Tidligere kunne man jo sætte sin motorcykel bare den ikke holdt til gene på nu. Ja. Nu skal der jo parkeres i en parkeringsbås, og der skal betales fuld afgift for en motorcykel. Ja. Det, man har så den mulighed, at man kan parkere tre motorcykler i den parkeringsbås. Man skal så bare parkeres, eller betales for tre kører. Ja. Og det er jo lidt grotesk, at det... Ja. Det giver ingen mening. Det giver ingen mening, nej. Og man kan finde mere informationer på jeres hjemmeside. Ja. Ja. Og den linker jeg til i beskrivelsen ned under videoen. Ja. Nu skal jeg takke for det, Hans. Ja.